sådan en video, hvor man gør et eller andet. Sofie, vi kan også gå på pause, hvis vi lige kommer over. Ja, der gør det samme. Ja. Vi kan bare finde en anden trekant til det. Lav lige træning. Skal jeg også lidt andet side nu også? Det ser det bare Du lavet. kan bare lave en af helt lortet træning. Lige hårdt. Okay, vi finder en trekant. Har vi lavet noget med en trekant tidligere? Jeg har en trekant fra tidligere. Hvad? Det er det. Skal vi vise, hvordan du laver den? Nej, lige er, vi skal lave en video, som viser, hvordan man laver en trekant. Skal jeg skrive det? Ja, så det gør det. Okay, jeg finder lige opgaven. hernede. Ej, det er sådan noget fint hånd, var det ikke? Ja. Du kan ikke bare lave en trekant. Jo, ja, altså, det er nemmere at have noget, så man ved, hvad man går ud fra. Åh, det er det. Nu er man mest så dum. Ja, Mads. Fucking dum, Mads. Nå, sig det igen. Det er tysk. Jeg har ikke givet det 2 timer at høre om det. Så var man så lidt fucket. Kunne du så fare? Hvad? Det er ikke sådan. Det var fra at vinde på sammen. Kan vi skulle bevise? Hvad mener du? Er det på fejre for sammen? Aflevering? Ja. Jeg har jo aflevering. Nej, vi pikkede skulle lige for 2 timer spansk i torsdags. I får være. Hvorfor pikkede I? Fordi vi skulle se en film, vi havde set i Mediefan. Og hvad så? Så gad vi ikke se den igen, fordi den er ikke specielt god. Synes du ikke, den er god, eller? Vi blev stemt i undertal. Det er en dårlig stil. Hvad var det for en film? Nu har Mathilde lige fundet en god film til jer, og så spiller I. Ser du frem til prøve på torsdag? Skal der Og prøve? du han skal vel også? Og I var der ikke, eller hvad? Jo, de har været der til op igen. Hvad er for dårligt? Ja, vi skal snakke med det. Jeg skal da ikke op. Han tog en prøve 5 gange i 3 gange. 4 gange. Jeg er også dys. Jeg er også syg i et længere stykke tid i spansk. Inden, eller hvad? Ja. Så jeg skulle lige indhente noget. Nej. Jo, det var så træls. Det er sådan noget med at vælge noget tøj, man har på. Jeg skrev det alligevel forkert. Jeg kom til at bytte rundt på det. Ja, Det er pinligt, Jokke. Det er faktisk lidt dårligt. Det er rigtig skidt. Det er Anders, kan du måske gøre det bedre, eller hvad? Jeg ved ikke, om jeg kan. Vi kan prøve. Eller du skal lave en screencast. film for helvede. Okay. Ved du hvad vi skal? Vi skal bare konstruere en trekant, og så vise, hvad man gør. Ja, jamen ved du hvad for en du vil konstruere? Ja, den der. Så spil det ind. Nå, jeg kan lige skrive det i starten. Vi laver sådan en del. Delen lige så øverst. Der begynder jeg. Nej, du skulle blive om på dem. Bytte om på dem. Det er det der. Tilbage. Helt tilbage. Og en frem. Noter først. Det er så svare på den. Ja, det er lidt træls, men ikke kan skrive det der. Ja. Om nu. Flot Se, hvad du nødt til at skrive sådan noget her. Okay. Så kan du bare sætte billedet i den. Det skulle jeg bare lige hurtigt være små. Nej, sæt billedet. Jeg skulle bare gøre sådan noget. Nej, jeg kan heller ikke ændre skrift, altså.